I denne video vil jeg finpudse layoutet af mit A4-ark, sådan så det passer til den genre tekst, jeg skal til at skrive. Jeg ved om lidt, jeg skal have lagt det ned og have lavet 3 spalter og have noget opsætning på det, og der er nogle navner, noget header, footer og nogle forskellige ting. For at huske det rigtigt, går jeg lige over og kigger på mit eksempel for iSkriv, som jo har lavet en artikelopsætning her, der faktisk er på 5 spalter, hvor billedet ligger i den første spalte. Underrubrikken, den er lagt ind i en af spalterne. Den kunne også have ligget op under hovedrubrikken, vandret hen over alle de andre spalter, sådan som jeg har valgt at gøre det i den her artikel. Så jeg vælger at følge det her layout, der ligger over i Lucidpress. Derudover så skal man også være opmærksom på, at selve brødteksten skal være cirka 12, og der kan jeg se over for det andet sted på Gyldendals, at hvis jeg går ned og kigger i hvordan de anbefaler skriftstørrelser, så står der hernede, at brødtekst skal være mellem 10 og 12. Og når man har en skriftstørrelse i den, så betyder det også, at man ikke kan have så mange spalter på et A4-ark. Så vi laver 3 spalter. Og margen, det har Gyldendal også et forslag til. Jeg klikker under linjeafstand og margen, og de siger et sted mellem 2,5 til 3 cm. Det er en meget stor margen, som gør, at jeg faktisk ikke vil have ret meget plads til at skrive inde i mit felt, hvis jeg laver så stor margen. Altså jeg har valgt kun at lave 2 cm af min margen, og det gør jeg på følgende måde. Jeg går ind og ser på mit dokument igen. Jeg har A4-ark, jeg har sat det i portrait på højkant, jeg lægger det ned til et landskab, og jeg tilføjer en header, og jeg tilføjer en footer. De skal så ændres sådan så, at jeg kan skrive ind i dem. Headeren, den har allerede 0,58 cm. Jeg har ikke behov for, at den ligger på mere end en centimeter inden. Så jeg tror lige, jeg smider den op. Der, og det samme skal jeg have med footeren for neden. Margen er nødt til, for at min tekst ikke ender oven i min header og footer, at have noget større. Så den rykker jeg ind til den ligger på 2 cm hele vejen rundt. Nu vil jeg kunne klikke ud og se min header, og jeg kunne klikke ned i bunden og se min footer. Og klikker ved siden af, så er de usynlige, indtil jeg vil skrive videre i dem. Inden for margenfeltet, det er der jeg nu lægger alle mine rubrikker og min tekstboks i spalter til min brødtekst.